I dag der skal vi lave skolerugbrød. Til skolerugbrødene skal du bruge 8 dl lunken vand, en halv pakke gær, en brødblanding, 50 g solsikkekerner, 50 g hørfrø, 50 g græskarkerner. Man kan også vælge at lave sin egen surdej, men vi snyder lidt i dag, og det er der faktisk slet ikke noget i vejen for at gøre, fordi de brødblandinger, man kan få i dag, de er ganske udmærkede. Og fidusen er lidt, at man giver sin brødblanding sit eget personlige præg ved at putte de kerner i, som man synes bedst om. Og jeg har valgt at putte græskarkerner, hørfrø og solsikkekerner i, for det synes jeg rigtig godt om. Jeg har hældt 8 dl lunken vand ned i decilitermålet. Og her har jeg lavet lillefingerprøven, og det er en kontrol, der sikrer mig, at vandet hverken er for varmt eller for koldt. Ned i skålen med vandet. Så tager jeg gæren, og den skal jo opløses i det lunkne vand. Og jeg prøver sådan at smuldre det lidt og hjælpe det lidt på vej. Og så er det ellers bare at røre. Så er de sidste gærklumper opløst. Så tager jeg brødblandingen og hælder den ned i røreskålen. Så tager jeg solsikkekernerne og hælder dem ned i brødblandingen. Hørfrøene ned i med dem og græskarkernerne. Og jeg hælder kernerne ned i brødblandingen, inden jeg har begyndt at røre i massen, for at massen ikke bliver for tung at arbejde med. Så nu er det simpelthen bare at røre godt rundt og få fordelt kernerne. Sådan her. Nu har jeg rørt i dejen i cirka 5 minutter, og dejen er nu klar til at blive formet til små skolerugbrød. Så jeg tager hænderne ned i dejen, og selvom den er meget klæ, så prøver jeg altså at forme nogle små rugbrød. Cirka denne her størrelse. Og så den aller sidste. Og så er de klar til at hæve i en time. Vores har nu hævet en time og er derfor klar til at komme i ovnen. Og vi putter dem ind i ovnen på midterste rille på 175 grader. Og der skal de være i cirka en halv time. Men det er sådan med bagværk, at man skal altid holde øje med det, fordi nogle gange så skal det have længere tid, og andre gange så skal det have kortere tid. Så er rugbrødene færdige. Og det kontrollerer man ved, at man lige banker på brødet i bunden, og så skal det lyde hult.